Resiliens handler om, at der er noget bestemt, man vil, en bestemt retning, man vil i, som handler om bæredygtighed, som handler om miljø, men også sociale ting, der skal hænge sammen og kunne fungere og være rummelige. Ja, der er en masse ting, som byer kan få ud af at gå sammen med andre byer om at snakke resiliens og lave fællesskaber omkring resiliens i byer. Og det handler jo om, at mange af de problemer, som byerne står overfor, er de samme, ligner hinanden. Det er noget med klima, det er noget med social uro, det er noget med at få samfundet til at hænge sammen, få sammenhængskraft. Og mange af de løsninger, man finder, kan jo inspirere andre. Og mange af de teknikker, man udvikler og redskaber, man udvikler, kan bruges af andre. Så på den måde kan der være en kæmpe gevinst ved at gå ind i et fællesskab af byer, der vil være resiliente.